Altså, det må blive nogle sjove videoer, det her. Nå, men vi kan jo egentlig godt slå. Det kan jeg jo lige fortælle, mens jeg filmer. Nej, mens jeg slår. Tror du, jeg kan det? Jeg kan ikke få den her i jorden. Jeg har jo haft nok 7-8 sabbatår. Og på et eller andet tidspunkt, så stopper man jo med at kalde det sabbatår. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at fortælle jer lidt mere om, hvad det er, jeg egentlig har lavet i mit sabbatår. Hold da op. Højre. Kom nu. Hop ind. Måske nu i det lange. Da jeg var færdig med gymnasiet, der vidste jeg faktisk ikke helt, hvad det var, jeg gerne ville. I første omgang tjente jeg nogle penge, og havde egentlig en idé om, at jeg gerne ville rejse, og har med flere forskellige veninder egentlig aftalt nogle forskellige ture, vi skulle på, og været i gang med at planlægge det. De blev så aldrig rigtig til noget. Det var godt. Så stod jeg tilbage, og vidste ikke, hvad jeg skulle. Jeg var meget tæt på at tage afsted som au pair, faktisk, og havde snakket med en familie i Tyskland, tror jeg. Kan det passe? Min mor har også. Hun hjælper lige med at huske min rejse i sabbatårene. Så en eller anden dag, så kom mor hjem fra arbejde og sagde, hvorfor tager du ikke på guideskole? Så det gjorde jeg cirka 8 måneder efter. Lå du der? Det var langt. Egentlig ikke med nogen sådan reel plan om at ville afsted som guide. Men jeg synes, at det her med personlig udvikling og sådan ture og stille sig op foran mennesker, at det dragede mig rigtig meget. Jeg var lidt sådan en, man kan godt blive sådan lidt usikker nogle gange på sig selv. Stop! Så jeg tog på guideskole, og i løbet af guideskolen, så blev jeg egentlig ret draget af det her med sådan selve guidejobbet. Så derfor så besluttede jeg mig, inden guideskolen den var omme, at tage afsted som guide. Jeg tror, vi skal ud og lede i det her. Den ligger lige der. Så da guideskolen var slut, der søgte jeg ud som guide. Ikke direkte på guideskolen, selvom det var en mulighed, men jeg søgte ved et selskab, da jeg kom hjem, og fik det første job, jeg søgte. Det var dejligt. Det var ikke dejligt, mand. Ja, det må jeg. Jamen, jeg blev i hvert fald bidt af det i Portugal, og tog til Lanzarote på en vintersæson også. Søgte videre ud. Kom hjem i løbet af den vintersæson, hvor jeg så havde en kammerat på guideskolen, der fik overtalt mig til. Det var fint, men skævt at søge ud som skiguide. Jeg havde aldrig nogensinde stået på ski før, så det var selvfølgelig lidt en udfordring. Men jeg lærte det hurtigt. Det var man ligesom nødsagt til. Og jeg vil sige det sådan, i dag vil jeg aldrig nogensinde være det foruden. Jeg kan ikke forestille mig ikke at have ski i mit liv. Skal jeg tage det, jeg skal bruge på derovre? Så meget, meget taknemmelig for, hvad fanden hed han overhovedet? Det er næsten sådan, jeg ikke kan huske det. Karl eller sådan noget. Han var fra Færøerne eller sådan et eller andet. Og tog 5 sæsoner som først almindelig guide, og så par sæsoner som destinationschef, og til sidst 2 sæsoner som area manager. Så det resulterede så i, at om sommeren kørte jeg om sommeren kørte jeg chartersæsoner, og om vinteren så kørte jeg ski. Og den ligger i der. Kan du se den? Ja, okay. Could be worse. Could also be better. Jeg ved ikke, om det er alt for langt det jern, jeg står med. Hvor langt har vi? Hvis jeg rammer den, så flyver den helvede til. Den er også derude. Lige som dig. Nej, lad være. Jeg tager bare mit sandjern. Hvad skete der mere? Jo, undervejs så tog jeg sgu også en uddannelse lige pludselig som oplevelses- og serviceøkonom. Og det var ligesom, hvad kan man sige, den officielle afslutning på mine sabbatår. Men det har godt nok været utrolig lærerigt, og alt det, jeg har lært i mine år i rejsebranchen, har jeg jo både brugt til at gennemføre mit studie for første, og også til at starte Orbit. Det er jo alt jeg kender, der er ligesom, der er langt. Nu koncentrerer jeg mig lige. Det var godt nok. I need to make the rivning. Er det varmt. Så det tror jeg i grove træk er, hvad jeg har lavet. Og jeg tror måske, at det bedste, jeg tager med mig, som jeg vil ønske, alle kunne få. Okay, jeg har aldrig brugt den før. Det kan jeg mærke, jeg synes er lidt scary. Helt klart det her med at have lært at stå på ski og få det en del af sit liv. Det har virkelig været, altså det er bare svært at sætte ord på, hvor fedt det er. Det vil jeg ønske, alle skulle. Og så selvfølgelig også bare det med at komme ud og rejse og opleve verden og få penge for det. Og alle de fantastiske venskaber, man har også fået. Mine bedste venner i dag er fra rejsebranchen, og det vil jeg aldrig være foruden.